Oskar og jeg, vi har tænkt os at køre op til far. Du vil med, eller? Nej. Kom nu. Hvad kunne være bedre end det? Det er der mange ting, der kunne være bedre end det. Far? Hvad er det? Jeg har ikke set jer i flere måneder, og så kommer I træskende med tasker og hovedpuder. Hvad kaldte du min rør? Fed. Hvordan går det i bageriet? Det går fint. Hvor er din pistachesnegl? Et eller andet? Jeg kommer hele vejen fra København for at latterliggøre mig. Nej, vi har savnet far alle sammen, ikke? Jo. Det er bare skønt. Jeg har styr på det. En kummefryser fyldt med ubetalte regninger. Du har oparbejdet en gæld til det offentlige på 379.000 kroner. Ja, din mor, hun vil jo altid fotografere i positiv. Er det svært uden hende? Meget. Vi er fire mand. Jeg har en plan. Verdens største træstamme. Det kan ikke gå galt. Er I med mig? 100%. Altså, jeg synes, det lyder som den dårligste idé i hele verden. Hvorfor verdens største træstamme? Vi mennesker er født til storhed. Jeg kan ikke være i den her familie. Du skal bare blive ved med at lave godt brød. Nu mander du dig op. Jeg synes ikke, der er noget med mænd eller kvinder. Okay, så kvind dig op. Jeg er faktisk pisselig glad. Jeg kan ikke gøre det her alene. Måske det på tide at give dit slip. Og nu kæft.